Jeg forsker i kulturmøder blandt grækere og indfødte grupper i Syditalien i perioden fra 8. til 6. århundrede før Kristus fødsel. Og det jeg særligt har fokus på er, hvordan vi som arkæologer kan identificere og skælne etniske og kulturelle grupper i et arkeologisk materiale. Det motiverer mig at kunne bidrage til det her felt inden for klassisk arkeologisk forskning. Teorien og metoden stammer fra antropologi, og det er vigtigt, at vi får skabt en teoretisk og metodisk ramme, så vi kan bruge den her tilgang på et arkeologisk kildemateriale. Det, der gør etnicitet særlig interessant, er, at etnicitet og etnicitetsfølelse, efter min mening, er et af de grundlæggende træk i menneskets natur og adfærd. Det er et af de helt centrale ting, og det går igen på tværs af tid og sted igennem op igennem historien, og det gør også det her nærværende aktuelt. Vi ser konstant eksempler på i samfundsdebatten, i politik og i nutidige konflikter at etniske og kulturelle identiteter spiller en rolle. Altså den der fornemmelse man får, når man har tumlet med et øh, spørgsmål eller øh, et materiale i en længere periode og brikkerne så begynder at falde på plads og øh, man kan se det i en større sammenhæng. Det er fantastisk. Jeg har faktisk vil være arkeolog siden jeg var barn. Jeg kan huske fra jeg var 10 år gammel, og min far fortalte mig om øh, fortidens kultur og folk, og det er et stort privilegium for mig og kunne få lov til at fordybe mig i min helt store interesse.